Alle efter sådan her rap. Vi så det der gris. Det var, hvis ikke I skulle lave jeres egen intro-nummer, der skulle køre inden I går på scenen, så ville det også være oplagt at spille det der nummer der. Ja, velkommen her til Radio Club and the Flex Lakes. And we are getting into the white box. Backstage small. Nej, det kan godt være, jeg har det fordi jeg ikke kan. Jeg har en masse knopper. Ja, vi ser, har vi også sat noget bestemt på. This is where the magic happens. Jeg tror ikke, det er ikke der, vi skal være. Okay. Til nu her igen i dag, mit land er blevet landeplag. Store byfolk venter på, jeg krasser af, tog mit land. Men nu tager jeg det tilbage, det vi nu kan. Ja, ja, for jeg vil blive her. Ja, ja, for det vi nu kan. Ja, ja, og jeg vil dø her. Jeg vil dø her. Jeg vil fortælle dig et eventyr. Det er ikke en af den lykkelige slutningen af fagdyr. Det der går helt under hud. Hold her, fortæl dig om, hvor vi er henne. Vi er lige nu i Radio Diablo. Svendborg with DJ Magnus. DJ Magnus. Det er sygt. Klokken 18. Jeg har også. Nej, Anton er her også. Hey, nu er besøg af Holmen Hustlers her på Radio Diablo. Det kan du høre i radioen, det er lige lidt over 6. Og husk, du kan jo altså lytte til Radio Diablo, Sydfyns bedste musik, hele døgnet. Ses. Og en hel kasse fejre. Det er det, der finder og tæver mig. Vi er sådan, det er. Når man hostler på en havn, når man fester med nogle gutter, der har øl i deres fagner. Jeg er nøgen eller klædt, det kan være lige fedt. Fanger kvinder brænder sild her i min festival. Så stik mig en øl, eller slår jeg dernede. Kommet for knap op og bælle. Slømme, på piger, i sæt, stående på mig. Og jeg er fuldstændig sand, når jeg siger, at vi gerne ikke mangler for dig. Ladies and gentlemen, Holmen Hustlers. Hvad så, Svendborg? Ja! Hvor er du i
kaste op. Paulus! Ja, okay. Vi kører videre. Er I stadig klar? Vi kommer nu med en sang til alle de piger, der er kommet i aften. Den hedder selvfølgelig Drømmekvinden, og det er også